Mohammed var bestemt ikke kedelig. Faktisk var han kendt for også at lave pranks. Det vidste du nok ikke, men nu skal du høre. Sahih al-Bukhari, 77, fortalt af Mahmud bin Rabia. Da jeg var en dreng på 5 år, husker jeg, at profeten tog noget vand fra en spand med munden og smed det i ansigtet på mig. Åh, det har du nok ikke regnet med. Han er sjov, Mohammed. Tak, Mohammed, fordi du gør livet lidt sjovere med din guddommeligt inspirerede prankster-gen. Thank you.